Gud, hej. Vi talte ikke om dig. Det var bare... Ja, okay, vi talte totalt meget om dig. Slå røven i sædet, der er fuglereder. Ja. Nå, hvor lækkert. Men jeg spiser ikke kulhydrater, altså. Vildt nok. Er det rigtigt, at du fik kejsersnit? Ja. Kæft, bare det over mig, mand. Jeg flækkede helt om i møllen. Møllen? Så, piger. Man starter altså ikke et nyt bekendtskab med at fortælle om sine private parts. Der er jo ikke noget, der er privat i en mødergruppe, vel? Desuden er det også det mødergruppe, de handler om, ikke? Altså, om snakker om ens fødsel, og så hvor dumme mænd er. Ja, hun har ret, men de taler ikke om andet. Nogle gange har jeg lyst til at flå min tromme hen om.